arbejde ved sidste uge. Jeg har købt en øl til dig. Nu forstår jeg bedre, hvorfor de folk var omkring dig, de prøvede at holde dig tilbage hjem. Der hende sådan stikker af, hver gang du har chancen for det. Vil du ikke også gøre det, hvis du bliver holdt fanget? Får det til at lyde som om du er i fængsel, Reggie? Jeg har været i fængsel hele mit liv. De behandler mig som om jeg er barn. De tror jeg er lavet af glas. Men jeg går ikke i stykker, Donny. Har du prøvet at snakke med dem? Hallo? Jeg prøver stadig at finde ud af, hvem af dem, der er mest fucked up. Du er den bedste spasserpasse, jeg nogensinde har haft. Det må kæft, ikke? Nok penge. Jeg kan lide at pisse. Det er et smukt navn. Tak. Det var sødt at sige. Kunne I tænke jer to mere, eller? Ja. Bare klassisk, eller? Bare klassisk, ligesom før. Yes. Tak. Kan jeg hvad? Hvis nu... Kunne du knippe ind? Den er i kampform. Okay. Here you go. Tak. Nej, vi skal have flere. Vi bliver lige lidt. Hælling er fin her. Hold om kæft her. Jeg skal lige være med her. Okay. Hvad sidder du og ringer på min dag? Allan. Ja, det er jo ikke fordi, jeg kan stå, hvis jeg må gøre det siden, ikke? Tag en pis på mig, eller hvad? Tag en pis på mig. Nej, jeg tror ikke, jeg tager pis på nogen som helst. Ej, okay, prøv at høre. Reggie. Ja? Jeg snakker lige med min bror. Reggie, hvad er det, vi plejer at sige, det der? Det er privat. Er det, det der, vi... Det der, man siger... Prøv at høre. Vi plejer at sige... Fuck af. Det er rigtigt. Det var ikke så. Ja. Fuck af med dig. For helvede, snyd!
Nå, men skal vi have nogle shots? 3 shots? Ej, lad os sige 4. Så kan du også få en.